nu når jeg blev medlem her og har sin hverdag her, så har man ligesom ikke behov for mere. Altså ligesom så er ens, hvad skal man sige, altså ens, altså man bærer fyldt, forstår du det, ikke? Altså, man har ikke brug for at have sådan set, altså, selvfølgelig kender man nogle mennesker udenfor, men det er alligevel ikke det samme som ens brødre her, vel? Du ved sgu ikke, hvordan det er, før du er blevet medlem, altså. Det må jeg sige, det har sådan set oversteget mine forventninger, ikke? Altså, hvis man kan sige det sådan, ikke? Altså, det var sådan set mere, end jeg kunne forvente, ikke? Det var det sgu, altså. Det ved ikke, om det kan være svært at forstå for andre, altså. Det, ikke? He's coming. What? He's coming. Hey. Lolo er præsident for Hells Angels afdeling i Paris. Året er 1983, og de franske Hells Angels er sammen med flere end 150 andre Hells Angels på besøg hos den danske afdeling i deres klubhus i Titangade i København. De danske Hells Angels har fået til opgave at arrangere det årlige verdensmøde, der for første gang finder sted i Danmark. Motorcykelklubben Hells Angels blev grundlagt i 1948 i Californien, USA,
Nogle kammerater, der havde kæmpet sammen i 2. verdenskrig som kampflyvere, var begyndt at finde tilværelsen for kedelig. De savnede spændingen fra krigstogterne, men de savnede især det tætte kammeratskab. De fandt sammen igen. Kampflyene blev erstattet med de største amerikanske motorcykler på markedet, Harley Davidson. De dannede en klub, som de gav navn efter deres gamle eskadrille, Hells Angels, og begyndte et liv, en tilværelse, der snart skulle skabe både forargelse, skræk og myter. Deres udseende, deres opførsel, deres totale foragt for det almindelige samfund, blev hurtigt en torn i øjet på det pæne samfund. Det USA, der havde travlt med at føre kold krig mod andre systemer og varm krig i den hellige friheds navn. Hells Angels tog bogstaveligt talt det etablerede samfund på ordet og etablerede deres egen absolute frihed. De pæne sagde, kun 1% af ungdommen er så forfærdelige som Hells Angels. Omgående lod samtlige Hells Angels sig tatovere 1%. På trods af en næsten enstemmig fordømmelse fra politi og myndigheder, fra regering og administration og fra det etablerede borgerskab og dets presse, opstod der alligevel Hells Angels afdelinger ud over hele USA, videre til New Zealand på den anden side af jordkloden, Canada, Australien, Sydamerika og i de fleste vesteuropæiske lande. Nytårsaften 1980 blev en række danske motorcykelklubber, der havde slået sig sammen og søgt optagelse, medlemmer. Det er sommer, og kortegen af Harley Davidsons drager mod Roskilde til det verdensmøde, hvor ingen, absolut ingen, uden det rigtige rygmærke, kan være til stede. Kort tid efter verdensmødet, den 24. september 1983, bliver 2 medlemmer af rockerklubben Bullshit dræbt, og en bliver livsfarligt kvæstet, men overlever. På trods af en aftale med Hells Angels om, at Bullshit ikke må optræde med rygmærke uden for deres eget territorium, Amager, opsøger de 3 Bullshit-medlemmer denne aften en række værtshuse i København, der er kendt som Hells Angels værtshuse. De ender på restaurant Søpromenaden, der var kendt som HA'ernes stamværtshus,